Nej, se, der sker det, at vores bil den gik alvorligt i stykker. Og så tænker man jo lidt over, hvor man skulle få sådan en lavet henne, fordi det er jo en dyr ting. Så var jeg så heldig at kende en, som anbefalede Tims autoværksted i Svebøl. Og så tænkte jeg, nå ja, men altså jeg har jo Falk-abonnement, så lad dem komme derop med bilen, og så lad os se, hvad der sker. Og det har jeg aldrig fortrudt. Både prismæssigt og Tim er virkelig en, man kan stole på i det, han laver. Han laver ikke noget halvt. Man kan være sikker på, at når man får bilen fra ham, den er godkendt, så er den altså også i orden. Og så blæsvær med, at man den ene vej skal tage toget. Det kan sagtens svare sig med den pris, han tager for det. Han tager vist, så vidt jeg husker, 350 kroner i timen. Og jeg har også brugt ham til bilen skulle til syn her i sommers. Og den klarede han uden beregning. Det var meget, meget flot. Så for vores vedkommende, der er det Tims Autoservice i Svebøl.